Her ser du på et fryseskab til den mellemstore familie, som ønsker godt med plads. Skabet skal ikke afrimes og ligger i en god energiklasse. Som det ses, så er fryseskabet i hvidt med et godt langt håndtag i venstre side af skabet. Skabet er højrehængt fra fabrikken, men du har muligheden for at vende døren, hvis du ønsker det. Det har en kapacitet på 220 liter, som svarer til ca. 14 indkøbsposer med mad. Fryseskabet her ligger i næstbedste energiklasse, A++, og måler 176 cm i højden, 60 cm i bredden og 65 cm i dybden. Værd at bemærke er, at fryseskabslågen stort set flugter med siden af skabet, så det er muligt at placere skabet helt op ad en væg og stadig få fuld udtræk af skufferne. Husk for en sikkerheds skyld at tjekke, at skabet passer ind hjemme hos dig, der hvor du har tænkt dig, den skal stå. Når man åbner op for skabet, så ser man i toppen den elektroniske temperaturstyring. Den giver dig den fordel, at du ret præcis kan styre, hvor koldt der skal være i skabet. Det er også her, du kan slå funktionen superfrys til, så du hurtigt kan indfryse din nyindkøbte madvarer, hvis du har været ude at handle stort ind. Fryseren er udstyret med No Frost, som er en automatisk afrimning. Det vil sige, at fryseren afrimer simpelthen sig selv med jævne mellemrum. Derved bevares energiniveauet, og den frosne mad holder sig frisk i endnu længere tid. Skabet her har i alt 2 hylder øverst og 5 skuffer nedenunder. En af skufferne er en såkaldt big box, som kan rumme ret store madvarer, som f.eks. kalkuner eller dyrekøller. Derudover har du også mulighed for at tage hylderne ud imellem skufferne, så selv ret store elementer kan indfryses. Så uanset størrelse og form, burde der være muligt at få frosset maden ned. Som du kan se, så har du også 2 køleelementer i lågen, som praktisk er gemt væk, så det ikke fylder i selve skabet. Er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi altid klar til at hjælpe dig på telefonen.